Det er faktisk symbolsk, at vi er i det her lokale. Symbolsk for det, vi skal snakke om i dag. Fordi det er det her lokale, vi anvender til vores dimissionsarrangementer. Så det er her, vi om så må sige, slipper vores kandidater ud i den store virkelighed. Så det er rigtig fint at være i det her lokale. Ganske kort om mig selv, studiechef på KEA. Jeg har ansvaret for vores datamatikuddannelse, for vores PBA i web development og vores PBA i software development. Og før jeg fik fornøjelsen af at være studiechef, har jeg arbejdet ude i industrien i mange år, så jeg kender lidt til nogle af de udfordringer, man kan have, også med at rekruttere dygtige IT-medarbejdere. Men ellers så vil jeg fortælle lidt om en lille smule om KEA's uddannelse, og ikke gå i detaljer og kede jer alt for meget med detaljer. Så frem I ønsker at vide mere om selve uddannelsen, så har I mulighed for at gøre det herude, som nævnt. Jeg vil prøve at sige lidt om nogle af de trends, der ligger inden for IT-markedet, og så vil jeg prøve at sige lidt om, hvad vi og måske I kan bidrage med til, for at imødegå den mangel på IT-folk, vi måske kan forudse kommer. Ganske kort om KEA, Københavns Erhvervsakademi. Det, der er interessant, er, at vi dækker en række uddannelsesområder. Vi har noget inden for teknik, vi har noget inden for byggeri, vi har noget inden for design, vi har noget inden for kompetence, det vil sige efteruddannelse, hvor vi kan skræddersy uddannelse til erhvervslivet, kurser. Og så selvfølgelig det, der er det langt det mest interessante, og specielt i dag, nemlig det digitale område. Vi har prøvet at illustrere, hvad det er for nogle uddannelser, vi har, ved at se på en klassisk teknologistak. Hvis man har hardwaren i bunden, og så alle lagene deroppe efter, OS, databaser så videre, hele vejen op, jamen så kan vi faktisk dække uddannelsesmæssigt hele teknologistakken. Det gælder så ikke kun Københavns Erhvervsakademi, det gælder også en række af de andre akademier landet over. Hvis vi tager akademiuddannelserne, så har vi IT-teknologen, der kan håndtere den nederdel af teknologistakken. De kan ovenikøbet også svejse tingene sammen, hvis det skulle være. Vi har datamatikerne, som dækker softwaredelen, som kan udvikle applikationerne. Og så har vi multimediedesigneren, som er meget tæt på forretningsdelen, og som især beskæftiger sig med designdelen af tingene. Og når de flittige unge mennesker er blevet færdige med det, ja, så har de jo så muligheden for at gå ud og få et arbejde hos jer. Men de har også muligheden for at læse videre hos os og få en bacheloruddannelse. Og der har vi også en stribe uddannelser, der kan hælde god viden på dem der. Vi har webudvikling, som er rettet mod udvikling af webapplikationer, som navnet siger. Vi har også softwareudvikling, som har meget fokus på, når vi skal bygge store systemer, komplekse projekter. Vi har også e-koncept, e-handel rettet mod sådan, den allerøverste del af teknologistakken. Og vi har også økonomi og IT, som selvfølgelig er rettet meget mod den del af IT-verdenen, der handler om økonomisystemer. Jeg glemte at sige, at en akademiuddannelse tager normalt 2 til 2,5 år, og en bachelor, altså 1,5 år ovenpå, så en fullblown softwareudvikler tager 4 år at uddanne. Vi prøver så at give de studerende noget konkret viden. Vi prøver at lære dem nogle konkrete værktøjer. Og når vi har fået gjort det, så prøver vi også at give dem nogle færdigheder, nemlig at kunne anvende de her værktøjer. Og når det så er på plads, så prøver vi også at give dem nogle reelle kompetencer. Det vil sige, at de ikke bare forstår værktøjet og forstår at anvende det, men at de også evner at sætte det ind i den rette sammenhæng og anvende det rigtige værktøj i den rette sammenhæng.
Og noget af det, vi vægter allermest, og som måske er en lille forskel til vores udmærkede kolleger på universiteterne, det er, at vi prøver hele tiden at relatere det til praksis. Altså når du lærer noget om datamodellering, jamen hvordan gør man så ude i virkeligheden, sådan så det ikke bliver for teoretisk, og gør, at de studerende forhåbentlig relativt hurtigt kan gå ud og være produktive, når de kommer ud og får et job. Et eksempel på det inden for udviklingsområdet, programmeringsområdet, jamen det kunne være konkret viden, jamen det er, at vi lærer dem Java-syntaks, altså hvordan ser det ud, når man skal lave et Java-program. Vi prøver også at give dem færdigheden til at konstruere programmet, de kan anvende syntaksen, og vi prøver også at give dem en generisk kompetence, forstået på den måde. Vi ved, at det ikke nødvendigvis er Java, de skal anvende, når de kommer ud, men det kan være et bredt felt af programmeringsværktøjer. Vi ved jo også, at branchen udvikler sig, så det kan være om 5 år, det er noget helt andet end det her i dag. Så vi prøver at give dem en generisk kompetence, samtidig med, at de har nogle konkrete håndværksmæssige færdigheder. Så kunne man så spørge, om vi har succes med det, og det må man sige, det har vi. Det gælder jo hele uddannelsesområdet, der er en voldsom vækst, vi får flere og flere studerende ind, og det gælder også på vores område, på det digitale område. Et eksempel på det er vores optagstal for de sidste 2 år på vores webudvikleruddannelse, som er næsten eksploderet, kan man sige. Vi har problemer med at få stole og borde nok, og der stritter arme og ben ud af vinduerne og dørene her i bygningen indimellem, så det går godt på den led, så vi får nogen ind i systemet. Så kan man så sige, et er, at folk bliver uddannet, men kan de nu også bruges til noget? Og der gør vi det i et samarbejde mellem uddannelserne, eller mellem akademierne i Danmark på alle uddannelserne på datamatik, og vi er ved at brede det ud til de andre uddannelser også. Vi simpelthen spørger vores færdige kandidater umiddelbart efter et halvt år efter de er blevet færdige og et år efter de er blevet færdige, og spørger ind til, hvad det er for en type jobs de får, om de er kommet i arbejde, og hvad det er for nogle funktioner de varetager. Og eksempel her er datamatikerne, hvor vi kan se, at 50% får arbejde inden for de første 6 måneder, 35% fortsætter med at få uddannelse. Ikke alle sammen, som trods, der er også en del, der går videre på ITU og på DTU, hvilket jo også er fremragende. Og så er der 14%, der så desværre ikke har fået job. Men ser vi på tallene et halvt år senere igen i juni måned, jamen så flytter det sig. 58% har fået arbejde, stadigvæk 35%, der går videre for uddannelse, og ned omkring 5%, der er ledige. Så de får simpelthen arbejde. Det er det, vi ser. På vores webuddannelse, der er det sådan, at vi nogle gange har udfordringer med fremmøde til undervisningen, og når vi spørger ind til det, så er det fordi, de skal passe deres arbejde. Og det er jo både godt og skidt på samme tid. Så vi får mange kandidater ind, men vi får altså også nogen ud, og de får rent faktisk også arbejde. Der kunne være en række forhold, der talte imod, at der fortsat var brug for IT-folk. Vi snakker meget om outsourcing til Indien og Østeuropa, som er velkendt for jer. Vi ser også, at man rekrutterer IT-folk uden for Danmark. Vi har også set en, hvad man kunne kalde en industrialisering af den nedre del af teknologistakken, hvor man skaber store datacenter frem for at have det liggende lokalt. Men på trods af det, jamen, så kan vi altså se, at der er brug for vores kandidater. Min egen personlige lille tese, det er, at kagen som sådan, behovet som sådan, simpelthen bliver større, og derfor kan vi blive ved med at afsætte vores studerende. Ser vi på tendenserne, og dem er der jo mange af i den her branche, lige fra det ene programmeringssprog til det andet, og til det ene og andet buzzword. Men i hvert fald nogle af de tendenser, man kan identificere, er komplekse, og de er også typisk modsatrettede.
Her har jeg taget 8 af dem. Outsourcing, ja, det sker jo stadigvæk. Jeg så så sent som i forgårs, at Politikken er i gang med et projekt om at outsource. Og det kunne jo betyde, at der var lidt mindre brug for vores kandidater, men vi ser også insourcing. Der er nogen, der har oplevet, at nok er de billige ude i Indien, men det giver også særlige udfordringer, som måske kan gøre, at det ikke rigtig kan betale sig alligevel, altid i hvert fald. Vi ser også det med industrialiseringen. I gode gamle dage, hvis man skulle lave en teknologihistorisk sammenligning, der var det sådan, at enhver ny fabrik i Danmark havde sit eget lille dampkraftanlæg, som kørte for, at man kunne få maskinerne til at køre, men senere så etablerede man centrale fabrikker for at producere strøm, og på den måde havde man ikke sit eget lille anlæg. Og det ser vi jo også her, at det er måske ikke så meget, at man selv bygger sin egen IT-afdeling op med server og driftsfolk, men at man køber sig til den del af opgaverne. Man kunne også have en tese om, at noget af det seneste, vi har oplevet med overvågning, kunne gøre, at nogen havde lyst til at trække driften tilbage igen. Vi ser også, at software kommer på alle mulige platformer og invaderer næsten vores liv. Det næste køleskab, vi køber, der sidder der nok en computer i, der styrer, hvad vi putter ind og ud af køleskabet osv. osv. En trend imod, at behovet fortsat vil være der. Vi ser også, at vi får mega systemer med globaliseringen, får vi store virksomheder, og dermed får vi også kæmpe systemer. Det skal også håndteres, der skal integreres, og der skal skaleres. Vi vil formentlig også se skifte mellem old og new. Klassisk har vi haft skiftet fra IBM mainframe-platformen, hvor vi har set en migrering ud fra den platform. Det seneste eksempel er vores allesammen CPR-register, som skal flyttes fra en IBM mainframe-platform over på en Linux-platform nu her til december. Vi håber, det går godt. Og vi ser det hele taget, at der er behov for flere og flere systemer, og derfor så vil vi også have behov for integration, opgradering og portering. Man kan blive helt træt af at høre om alt det, vi skal nå at klare. Efter fattige evner har jeg prøvet at illustrere det her, en traditionel teknologistak til venstre, hvor de nedre dele, om jeg så må sige, fylder ganske godt, og hvor vi har de store leverandører af kandidater, de store uddannelser, ingeniører, datalog, datamatikere, hvor vi uddanner dem til at kunne håndtere sådan set hele teknologistakken, nogle mere specialiserede end andre, men dog som udgangspunkt, at de kan håndtere hele teknologistakken. Der tror jeg, at vi fremover vil se, og det er jo allerede i gang, en industrialisering i bunden af teknologistakken. Og jeg tror, vi ser en udbredning i den øvre del af teknologistakken. Der vil komme flere uddannelser, som fokuserer på udvikling og på integration og de der ting. Og jeg tror, de bliver i en række tilfælde, de bliver domænespecifikke. Et par eksempler på det kunne være Sundheds-IT. Københavns Universitet har etableret en uddannelse, der handler om Sundheds-IT. Det har jeg også så sent som i går set hos en af vores partnere i Berlin, at man har dedikeret en uddannelse til at tage sig af Sundheds-IT. Vi ser det også med Spil-IT. Vi har et samarbejde med en uddannelse i Holland, hvor de simpelthen har en hel afdeling, der uddanner IT-folk til spilområdet. Velfærds-IT, eller sagt på en anden måde, de steder, hvor Danmark er dygtig og kan eksportere, der vil der formentlig også være behov for, at der er nogle IT-uddannelser, der går ind og støtter det. Så tror jeg også, at outsourcingen og det her med megasystemerne betyder, at der vil være et voksende behov for test- og kvalitetssikring. Eksempel her er KMD's strategi om at flytte fra selv at udvikle vores velfærdssystemer til at i samarbejde med SAP og lægge det på en SAP-platform. Det overflødiggør nok på et tidspunkt en række
dygtige PL1-programmører, men til gengæld så får vi brug for nogen, der er i stand til at teste og integrere tingene, som har dels en dyb teknisk indsigt, men også har en meget stor indsigt i domænet. Så der kunne meget vel være, at vi på et tidspunkt havde behov for at have en dedikeret uddannelse inden for test- og kvalitetssikring. Og så tror jeg også på, og det vil glæde vores kompetence, vores efteruddannelsesafdeling, jeg tror, at som for alle andre fagområder, så tror jeg, at arbejdsliv kommer til at indeholde mere end én uddannelse. Jeg tror ikke, vi kan klare os med en grunduddannelse i de unge år, men man også bliver nødt til senere hen at uddanne sig. Sjov nok, så tror vi på KEA, at vi måske kan hjælpe lidt på nogle af alle de her udfordringer. Vi kan nok ikke løse dem alle sammen, det vil være naivt, og det er heller ikke alle områder, hvor vi nødvendigvis kan dække en videnmæssig behov. Men en lang række af tingene, der føler vi faktisk, at vi kan hjælpe og bidrage med de uddannelser og de kandidater, vi kommer med. Jeg tager bare et par eksempler. Outsourcing. Jamen, der er det vigtigt, at vi har nogle dygtige projektledere. Det er ikke nemt at styre projekter, hvor en stor del af arbejdskraften sidder i Indien eller Filippinerne eller hvor det er. Det giver særlige udfordringer, kulturelle og på anden vis. Det er vigtigt, at vi har nogle dygtige danske, om man vil, IT-folk, der er i stand til at være bindeled og har en dyb domæneviden. Og der uddanner vi helt tilfældigvis bachelorer inden for softwareudvikling, som kigger på mange af de her ting. Igen, hvis I vil vide mere om det, så er der nogle af lærerne til stede, der kan fortælle lidt om, hvad vi gør. Insourcing kunne også gå hen og betyde, at vi får brug for hardcore IT-tekniske kompetencer, som vi også uddanner de studerende til. Datamatikuddannelsen, IT-teknologuddannelsen og så fremdeles. Jeg har ingen fornemmelse af, hvordan tiden går, men der er god tid. Megasystemer, også det samme. Behov for integration, projektledelse, og det er også noget af det, vi uddanner de unge mennesker i. Så kommer vi til, at der skal jo to til at danse tango. Og vi vil meget gerne gøre vores. Det er jo det, vi er sat i verden for og finder interessant. Men vi skal have nogen at danse med, ellers er det svært at lave tango. Og det her, I kommer ind. Jeg tror, der er et meget stort behov for, at IT-uddannelserne, og det gælder så ikke kun erhvervsakademier, men også ITU og ingeniøruddannelserne, har behov for at have en tæt sparring med industrien om, hvad er det, vi skal lære de unge mennesker. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man passer på med, hvad det er for nogle... hvad det er for en type dialoger, vi har. Jeg oplever meget, når jeg snakker med nogle af vores folk, at de sådan meget konkrete teknologier, de peger på. Hvis bare vi uddanner vores studerende i OS til iPhone, jamen så er industrien lykkelig. Eller jeg har også oplevet, at nogen siger, jamen kan I ikke lære dem COBOL, fordi det er lige præcis det, jeg har brug for. Og al respekt for det behov, det forstår jeg så udmærket. Men for os er det måske en balance mellem at lære dem det konkrete, som der er behov for lige nu, men også at give dem en uddannelse og en kompetence, der gør, at de kan bruges også om 10 år. Så ønsket og bønden til jer, det er, at I sparer med os både om de konkrete teknologier nu og her, men også om, hvad er det for nogle generiske kompetencer, de skal kunne. Et eksempel kunne være... Skal vi stadigvæk relativt detaljeret lære de unge mennesker om, hvordan en harddisk er skruet sammen? Skal vi gøre det på alle uddannelserne? Eller skulle vi måske vægte den trods alt korte tid, vi har til at uddanne dem i, til nogle andre felter? Sådan en type dialog, tror jeg, kan være meget givtig for uddannelserne, og dermed i sidste ende gøre, at vi afleverer nogle mere kvalificerede kandidater til jer. Sådan lidt lavpraktisk, det går fornuftigt med at få praktikpladser, men jo flere vi har, desto bedre. Det giver også jer en mulighed for at følge kandidaterne på tænderne og vurdere, om det nu er det rigtige, vi gør. Og endnu mere lavpraktisk, blive censor på uddannelserne, det giver også et indblik i, hvad der er for nogle
kandidater. Jeg har da selv haft fornøjelsen af at sidde som censor og tænke, de to gutter der, de skal have mit visitkort, for dem kan jeg bruge. Det kunne også være at stille opgaver til os, at vi i et samarbejde løser konkrete opgaver af en eller anden karakter. Og det kunne også være forskningsprojekter, hvor vi går ind sammen. Et visionært, i hvert fald set for os side, visionære måder og scenarier kunne være, at vi simpelthen, at I ansætter en lærer i 3 måneder, eller låner ham i 3 måneder, og på den måde virkelig får en stærk dynamik. Det ser vi, man gør i udlandet, for eksempel i Holland, hvor de i Eindhoven har meget tæt samarbejde med Philips, hvor de præcis gør det der. Og vi ser det også i Korea, hvor Samsung simpelthen har en fast aftale om udveksling af undervisere og erfarne, eller hvad hedder det, tekniske specialister. Så der er mange muligheder for, at vi sammen kan forsøge at løfte den her opgave. Jeg tror ikke, at uddannelserne kan gøre det alene, så risikerer vi at uddanne med de forkerte færdigheder, den forkerte viden og de forkerte kompetencer. Så en stor invitation til jer til at spare med os, så vil vi gøre alt det, vi kan for at lave nogle gode kandidater. Vi gør det blandt andet på den måde, at alle vores kandidater jo kommer i praktik på de sidste semestre, hvor de går. Der kommer de ud og møder virkeligheden. Men vi har også som en fast struktur i uddannelserne det, vi kalder valgfag. Og der prøver vi meget at sige, jamen, hvad er det, industrien interesserer sig for lige nu? Hvad er det, der er hot? Konkret eksempelvis så har vi de senere år lavet meget Android, meget mobile devices, programmering til de. Og det går, så må sige, som varmt brød blandt de studerende, der har kamp om at komme ind i lokalet til det. Samtidig med, at man kan sige, at den faste struktur i uddannelsen, de faste fag, de skal igennem, ja, der prøver vi at give dem en generisk kompetence, så de er i stand til at programmere og relativt hurtigt skifte til XYZ, eller hvad det nu måtte være. Så det er en balance, og en fin balance, vi skal prøve at finde. Men for alle uddannelserne, der har de et fag, der handler om organisation og den kommercielle del af det, det er måske et sted, hvor vi kunne styrke uddannelserne. Hvis vi tager vores e-koncept uddannelse, så er den næsten ren kommerciel. Men det er et af de trade-offs, vi skal have en dialog med jer om, fordi hvis vi sætter vægter det højere, så er der jo noget andet, vi skal pille fra. Og der skal vi jo være sikre på, at vi ikke piller noget af det fra, som I også har brug for. På KEA har vi ikke kommercielle uddannelser som sådan. Der er altså nogle af vores kolleger, også her i København, som dækker den del af markedet, der handler om økonomiuddannelser. Men vi har et ønske om, at vores uddannelser bliver bedre til at gå ud af den kasse, vi nu sidder i, og så række ud til de andre områder. Og mindre kryptisk sagt, det kunne godt være, at nogle af vores datamatikerstuderende lavede et projekt sammen med nogen på byggeri om et eller andet IT, intelligent housing, et eller andet. Så vi på den måde forsøger at skabe den dimension i det. Vi tager jo den del af studentermassen, som måske ikke har 12 i snit, fordi de går jo med rette til universitetet. Vi tager dem, der ligger lidt længere nede, og som måske ikke umiddelbart kan overskue 5 års teoretisk uddannelse, men som siger, at 2 år, det kan jeg godt magte, og så kan jeg komme ud og få et job. Så sker der så det for en del af dem, de cirka 35%, eller hvor mange der nu er, at de bliver interesseret i, om man så må sige, at lære mere. Så vi har klart en udfordring i det. Vi gør nogle ting. Vi gør det, at de fleste af vores eksamener, eller mange af vores eksamener, er projekter. Så vi prøver den vej igennem også at lære dem det. Og vi gør også det, at vi får bacheloruddannelserne stiller et lille ekstra fag til rådighed, der hedder videnskabsteori. Men jeg er ikke i tvivl om, at du har ret, at der er de måske lidt tynde i det, og det er noget, vi skal forsøge at gøre bedre. Det er der også initiativ til, det skal ikke trætte jer med. Men jeg tror, du har ret i hovedpointen, at der er en udfordring for os der. Ja. Ja, er der flere spørgsmål? Der var ikke nogen. Jeg kan godt tage en højde.
Jeg er interessant lige at høre, hvordan I havde tænkt jer at indgå i dialog med erhvervslivet. Er det gennem advisory-boards, eller er det virksomhedsfart undervisning, eller hvad er jeres udgangspunkt til sådan en samarbejde? Jamen, der er næsten ikke det, vi ikke vil gøre. Det skal selvfølgelig hænge sammen med hvad skal man sige, de rammer, der nu er for uddannelsen som sådan. På nogle uddannelser, der har man uddannelsesudvalg og har en rigtig god sparring. På andre, der må man sige, der er det en udfordring. Og det gælder specielt IT-området, må jeg desværre sige, at det er måske en branche, der er karakteriseret ved, at man har sagt på jysk pisse travlt. Og der kan det være svært at samle folk. Vi har så gjort det lige her på Lygten 37, at vi i stedet for at kalde til store møder, hvor folk ikke har tid til at komme, så griber vi hver chance for at tage ud og snakke med jer. Og så på den måde laver et virtuelt uddannelsesudvalg. Men der er ikke noget, vi hellere ville, end at have en mere fast struktur på det. Man kan sige, at det er også en udvikling, som er ny på det her område, og dermed er det også noget, vi skal udvikle. Og vi vil meget gerne eksempelvis embedde en underviser eller nogle studerende i en sammenhæng. Så svaret er, at vi er på næsten enhver måde, vil vi gerne indgå i et samarbejde med jer. Noget af det, vi konkret på mine uddannelser har gjort de senere år, er simpelthen at anvende ældre studerende, og så giver vi dem simpelthen øvelser. Vi har lektiecafé, tutorcafé på den led. Vi forsøger også at ruste vores undervisere pædagogisk med uddannelse. Eksempelvis har vi igen her i huset uddannet dem alle sammen i cooperative learning, som er en pædagogisk metode til, hvordan man gør et klasseværelse levende, så man ikke sidder og får 1000 slides og bliver talt og talt til, mens man banker hovedet ned i bordet. Det tror vi alle sammen har prøvet. Men det er da en udfordring, og så gør vi også det, at vi simpelthen ansætter flere lærere, altså, og laver flere hold. Men der er nogle af vores studerende, hvor vi bruger nogle kræfter de første semester på at træne dem i at være studerende og ikke være elever, om man så må sige. Men helt bestemt, der er, det tror jeg kan sige uden blusel, der er nogle af vores kandidater, som er pisse gode simpelthen. Yes. Og det er fordi, de brænder for det, og de synes, de kan nærmest ikke få nok, altså.